Hvad så, Elfonsmand? Hvad så? Han laver penge, Jonas. Kom, så kom du ud alligevel. Ja. Hvad så? Sig det en gang til. Ja, sig det en gang til. Det er sjovt, eller hvad? Nej, jeg synes overhovedet ikke, det er sjovt. Hvad kunne du gøre det? Over til den anden side. Og så kan jeg lige stå der, og så kan de også lægge kækken. Nej, og der selv overvejet og sådan noget, ikke? Ja. Ej, okay, vi skrider og sådan totalt bitchy. Nu. Two up. Nu recorder jeg. Kører om 3, 2, 1. Den tager vi igen. Vi er overhovedet ikke klar. Vi kører med. På scan. Vi kan stadig nå det. Vi kører. 3, 2, 1.